Hej alle sammen, og velkommen til vores nyeste video, hvor vi vil lave Build Battle med Emil. Hej. Hej. Okay, sætter du os ind i et spil, Emil? Ja. Og hvis I kan høre det, så har jeg lidt baggrundsmusik, bare min playlist kørende i baggrunden. Bare til, hvis vi ikke taler og lige koncentrerer os nogle gange. Den burde bare køre. Ja. Imens kan vi tale om, hvad vi... Emil, hvad har du lavet her, imens i går? Eller har du lavet noget i morges, eller overhovedet? Sad life. Okay. Disse Diamond. Hvad tager du? Skal vi ikke trampolin, tænker jeg, kunne være fedt. Ja, det var der mange stykker på. Okay, trampolinen. Hvad skal vi ikke lave det sådan? Jeg tænker, Vi laver det udenfor. Put græs, så laver jeg sådan et hus, imens du laver trampolin, okay? kan vi ikke lave en kæmpe trampolin med en dreng, der står og hopper? Vi kunne også lave et hus, hvor det er ude i haven. Okay, vi laver den der gigatrampolin så. Vi skal så, okay, hvis jeg, vi bruger uld til den, ikke? Jo. Hvad med iron til ben? Vi kan enten iron, ja, iron kan vi godt bruge til ben. Hvor starter vi med at bygge den her? Ups. Og så herovre måske? Eller hvad? 14 afstand i ben. Ja. Er det der lige? Ja. Hov, det sætter den en gang tilbage. Ja, sorry. Er det det? Ja. Skal vi ikke lave den ud af det der sådan sort ud her så? Jo. Skal vi lave den... Nej, vi kan... Skal vi lave den rund, eller... Sådan agtigt her, og så bare... Ja. Ja. Så vi kører... Ej, Emil, det der... jo. Nej, 2 ned, sådan der. Og så ellers bare rundt ud derovre. Så kan vi tage den her. Så det er sådan 2 ud til hver side. Vi tænker, jeg tror vi kører et par runder, ikke? Okay. Skal der være net på? Nej, det synes jeg ikke. Ups. Eller hvis vi bliver hurtigt færdige, så kan det godt være, at vi kan lave noget. Sådan der. Den er der OK rundt, tror jeg. Okay. Det gør det. Okay, det er godt vej, mens jeg fylder den ud. Skal jeg begynde at bygge drengen? Ja. Skal vi bruge clay, eller hvad?
Ja. Og han har sko. Nej, han har ikke sko på. Eller hvad? Bare lad ham. Sponsor. Ja, jeg ved det. Han har Google sokker, fordi... Hvorfor ikke? Ja. Skal jeg lave en nettet, eller hvad? Nej, hjælp mig lige med ham her. Jeg er ikke så god til at bygge med sådan noget. Kan det være så stort? Det ved jeg ikke. Hvad med vi bare laver en tjeneste? Der er bare lidt større end normalt. Kan vi vel godt, I guess. Jeg ved det ikke. Okay, vi laver en tjeneste, bare lidt større end normalt. Og hvordan ser tændstikmanden ud? Ja, jeg synes, Er det hans fødder? Men skal det være den her vej? Fordi jeg tror, man... Skal vi ikke gøre det sådan herud? Eller hvad? Sådan derud. Og så vi laver den sådan. Måske lidt mere ind på midten her. Sådan der. Og så laver vi... Så tæt på hinanden. Hvorfor ikke herover? Sådan der, okay. Og så bygger vi bare op her. 3. Han skal have grønne på. Ja, okay. Nej, kan vi ikke... Nå ja, han er på bukser. Vi kunne også tegne ham lidt op i luften. Ja, vi laver ham lidt op i luften i. Sådan. Jeg har den bedste idé, okay? Bare byg det opad. Og se, så laver jeg sådan. Sådan fod går sådan ned der, og så sådan. Yay! Whee! Jeg tror bare lige, at jeg laver dem lidt tykkere måske, den her. Kan vi ikke gøre de her lidt tykkere sådan? Lad os lige bygge den en tykkere på hver side af min. Det kan vi godt. Yay! Så vi gør altså også sådan her, eller hvad? Nej, vi skal bare fjerne dem her. Okay? Hvad fanden er det her? Vi mangler en tro. Okay, det er den griner. Hvad er det her? Jeg giver den okay. Okay, den er okay. Jeg er sådan, jeg kan godt lide designet faktisk. Jeg giver den også okay. Hvis der var sådan en vej indført over til et lille hus, det ville være god. Jeg giver, den har ikke net. Det er vores heller ikke. Den har Nej, jeg giver den ok, fordi der er slimeblok under. Det er faktisk rimelig kreativt. Den er ikke poop. Den er gigantisk, jo. Man kan ikke sige nej til en stor. Ja, det her det er bare ukreativt, synes jeg. De har bare lavet sådan en udspring. Kedeligt. Den her, den er sjov, synes jeg. Det er bare ikke engang lavet. Jeg giver den okay. Okay, det er en pool, dude. Jeg er nødt til at give den pool. Ja, den giver jeg god. Jeg kan godt lide benene. Også med de der, sådan, der er jo de der wires ude i. Ja. Poop. Jeg giver den bare poop. Men jeg synes stadig, det er rimelig smart, at de har brugt den. Jeg giver den poop. Nej, jeg giver den okay. Det her, det er bare poop, synes jeg.
Ja, okay, fair. De har også lavet en net. De har også vores egen. Det der, det er bare pup. Hvad er der under? Hvorfor er det her en trampolin? Det forstår jeg ikke. Hvad er det der? En lort? Super pup. Sorry. Den her, den er faktisk god, synes jeg. Jeg giver den okay. Nej, det kan du ikke lide. Ud af alle de andre, der har været. Jeg giver den stadig okay. Den er pup. Den mangler ben. Jeg giver den super Jeg har pup. ikke engang slået færdig. Pup. Det er en lille trampolin. 8. Hvordan vandt den her? Den forstår jeg så meget. Altså, det giver... Jeg forstår godt, hvorfor vi ikke vandt, ikke? Men 8. Lidt skeptisk, synes jeg. Jeg har en musik. Same. Boom. Så jeg kan få noget. Jeg fik en O-hat. Hvad var det nu, jeg skulle købe af? Nej, det mener du ikke. Helt ærligt. Okay, starter du en ny? Der mangler et mystery dust for at kunne få det der, den der hjælp. Jeg kunne også tegne et eller andet til det her. Maybe. I don't know. Wow, der var mange, der gad af hans svar. Panda. Nej, jeg siger... Emil. Nej! Vandfald. Jeg tror, vi kan lave noget fedt ud af et vandfald, men det er stadig irriterende, det ikke, Panda. Vi laver det herover, Emil. Okay? Vi laver det med det her sådan noget. Hvor vi sådan bygger op af et bjerg-agtigt, ikke? Kan vi ikke lave det et bjerg ned til en lille sø-agtigt? Jeg ved ikke. Så bjerget kommer til at gå op herop, eller hvad? Ja, langt derop, og så kommer der sådan et vandfald ned fra det. Okay? Og så spammer vi det bare, så det ser lidt mere, kan man sige, naturligt ud. Ja, tilfældigt. Det ser meget bedre ud, synes jeg. Lad os bare... Ja, det gør vi bagefter. Lige nu bygger vi det bare op med det her, og så putter vi græs og alt det der i. Det har vi har masser af tid, ikke? Forhåbentlig. Hvordan klarer du den? Okay. Vi skal bare bygge den her sådan deroppe af. Jeg ændrer altså lige til græs.
her det bliver vores primære build. Det er bjerget. Tror vi. Ja, lad os bare bygge den lidt også heroppe. Altså. Sådan der agtigt, ikke? Så lad os lige udfylde hullerne hurtigt. Bare sådan. Hvorfor er der huller her? Spammet. Okay. Det er sådan et sted, hvor der starter et vandfald. Ja, selvfølgelig, ellers kan vi ikke kalde det et vandfald. Jeg bliver sådan, jeg putter lidt græs ind i det, Emil. Okay. Sådan ned i bunden mest ned i bunden. Bare lidt over det hele. Er det ikke sådan noget? Jo, men så hvis vi kunne få det til at gå ned i sådan en sø-agtig, der sådan går sådan lidt random-agtigt her. Ned, ikke? Altså, det skal bare være sådan random dernede af. Måske skulle vi, i stedet for at sætte sådan jord heroppe, ikke Emil? Så skal vi ikke sætte nogle... Okay, jeg putter nogle flere stenarter ind. Det gør jeg også. Hey, skulle jeg ikke lave den der bro? Jo, det kan du godt. Jamen, jeg tror altså ikke, de der vandfald kommer til at kunne gå længere. Jo, du skal bare putte lidt mere vand. Jeg laver sådan en stor sten hernede. Er det her fint nok, eller hvad? Ja. Hjælper du med at putte sådan lidt kobbel og lidt... Jeg skal lige lave det der. Okay. Sådan der. Så ligner det, den er lidt gået i stykker. Okay. Hvis vi skal give dem efter vores, så den her pup. Han har brugt mere tid på, om den står med. Interessant lavet, synes jeg. Jeg giver den okay. Jeg står bare ikke i bund. Det er godt nok et fæsent vandfald. Ja, jeg giver den fandme pup. Det der, det er lidt fæsent. Lidt lille også. Ja.
der siger jeg også. Det er ikke et vandfald, det er et hav. Ej, jeg kan godt meget lide, jeg er jo meget godt lide de her. Okay. Det er Det er vores i, hvor man overhovedet ikke har bygget noget bjerg. Puh. Okay. Jeg forstår ikke, hvorfor der er den der kæmpe... Nej, det ødelægger lidt det hele, så derfor giver den okay. Ellers ville den have været god, synes jeg. Det er en cute en, men det er virkelig dårligt vandfald. Jeg giver den puh. Man kan ikke vinde for at lave en pony, altså. Jeg giver den okay. Det er sådan lidt vores koncept. Jeg giver den okay, hvis... Sådan, man kan godt forestille dig, hvis der er sådan et bjerg rundt om. Jeg giver den okay, den her. Jeg forstår ikke, hvorfor der er netherward. That doesn't make sense. Hvad? Hvorfor er der vand der? Det burde der ikke være. Derude på siden. Okay, vi lavede en fejl. Jeg giver den okay. Yes. Okay, den er faktisk rimelig god. Altså, jeg forstår... Ja, jeg forstår ikke, at folk de laver så mange detaljer og vinder på detaljerne. Altså, i forhold til det puh. Okay. Men... Det her, det er godt. Det har de overhovedet indrettet huset? Ja. De brugte tiden på at indrette huset. Hvordan kom vi syvende? GGS. Den her var rimelig basic. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor der er netherward. Og hvordan kan de her flyve? Det er ikke den mest naturlige, men whatever. Nå Emil, jeg tror lige, vi stopper for nu. Og så møder du i lobby 1. Ja, lobby 1. Mig og Emil, vi siger tak for denne gang. Håber I nyder den her video, vi lægger op. Og farvel.